Hejsa. Ja, jeg har Magnus med på Skype. Magnus, så må du gerne sige hej eller sådan noget. Hej, Magnus. Ja, det var så Magnus. Nå, men vi skal til at finde et lille hus. Eller ikke et lille, vi skal lave et hus. Og nu spørger jeg nok. Kan vi ikke få IP'en? Nej, det kan I ikke. Ellers vil det være i beskrivelsen. Ja. Okay. Men Magnus, vi skal til at finde et lille hus. Ja, det skal vi vist. Ja. Okay. Jeg laver lige noget nyt armor. Okay, Magnus, så finder vi et hus. Okay. Ja. Ja. Er du klar til, at vi løber? Er du klar? Ja, fint. 3, 2, 1. Løb! Vent på mig. Løb. Du TPA'er mig bare, ikke? Løb bare. Au. Jeg Brækkede lige driver ben. monstre. Jeg løber med dig. Ah. Løb! Ej, Du skulle have gjort det om morgenen. Det er lige meget. Au. Jeg brækkede lige til ben. Nå. Men, shit. Ej, fuck, jeg kan ikke løbe. Fuck. Jeg har fundet en lille base. Magnus, jeg skal ind og griefe. Okay, nu kan man høre mig i baggrunden på min YouTube-kanal. Bed lige Jonas om at gå væk igen. Jonas går lige væk igen. Fordi Vi optager. vi optager. Okay. Magnus, kom hurtigt. Jeg har fundet en base herovre. Jeg tror faktisk, der er nogen deroppe. Shit. Ej, man kan ikke komme derop. Wow, hvad skete der? Der er en lille hund i. Jeg har en bamse, vi kalder for Hunibuni. Eller Frederik kalder for Hunibuni. Hundebunde. Hunibuni. Men Magnus, nu er der fast griefing. Hvad er der heroppe? Der er ingenting. Magnus, der er ingenting. Der er ingenting. Undskyld. Jo. Nå, lad os gå videre. Skal vi ikke bo i en jungle, eller hvad? Nej, det er kedeligt. Wee! Juhu! Hey, der er et creepersten. Jeg snittede træet. Der er creepersten. Hey, hvad er det her for noget? Hvad? Hvad er det her for noget? Ham der skriver Tigefi. Det er ham, der er min bedste ven. Hvem? Ham der Jakob, eller hvad? Nej. Julian? Ja. Nå. Okay, der er ikke Okay, noget. jeg skal lige smide nogle ting. Ja, det gør du bare. Vi har ikke brug for det her. Ovne kan vi faktisk godt bruge. Au.
Vent lidt, jeg skal lige sige noget til min mor. Ja. Det gør du bare. Okay, YouTube. Vi er tilbage lige om lidt. Okay, så er vi tilbage i YouTube. Skal jeg gøre som Julian kommer over til os? Nej, det synes jeg ikke. For altså, vi skal jo finde et hus. Eller bygge et, eller hvad man nu gør. Vi graver os ned i vand, i noget vand et sted, ikke? Vent lige lidt på mig. Kan du ikke bare tilbage af på et tidspunkt? Jeg løber igennem junglen. Åh. Hey Magnus, var det ikke her, vi var en dag? Hvor det var nat, og vi var? Nå nej, du kan jo ikke se det. Var det ikke her, vi var en gang? Der da vi hakkede monstre. Eller slog monstre. Jo, det var vi faktisk. Ja. Nå. Au. Jeg slog dig bare lidt videre. Nu drukner jeg. Jeg skulle bare lige se, hvor lang tid vi havde optaget. Men det her, det bliver ikke en særlig lang episode. Nå. Okay. Skriv nej. Det her, det er vores lille let's play. Vi kan lave en anden, hvor han også er med. Magnus er lige hernede. Magnus, jeg står og kigger på dig lige nu. Hernede bag dig. Her. Hallo. Vent lidt. Nå. Kom. Okay, kom så, Magnus. Vent lidt, jeg skal bare lige spise lidt. Okay, har du en skov? Nej, men det kan jeg for hurtigt få. Okay, det gør det. Så. Må jeg få den? Tak. Totalt dykker. Hvad skal vi? Grav os ned i jorden. Kan du ikke gå herind? Ej, fuck. Shit. Nu dør jeg, Magnus. Au. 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 Det var tæt på. Nå. Vent lidt. Jeg skal lige have nogle liv. Hvad lever du? What, har du fundet noget? Magnus, hvad har du fundet? Et eller andet mærkeligt noget. Er der ikke noget? Nå. Nå. Hey, dernede kan vi grave ned. Ja. Jeg synes bare, vi graver ned her. Okay, Magnus. Tag lige den der fakkel derovre. Er du under vand, så vi kan... Men det kan jeg hurtigt, det kan vi hurtigt lave om på. Se her. Har du faklen? Ja. Okay. Godt, så tilbage mig. Skynd dig. Er der nogen? Nej, for jeg er under vand. Nå. Er vi også under vand her? Ja, Nej. du kan tage faklen med ned. Jamen, prøv at se her. Jeg har sat en jordblok deroppe. Du bliver nødt til at grave dig ind til en side, ellers skal vi ikke komme nogen vejen.
Nu du kan bare komme ned. Grav ned. Jeg skal lige have faklen med. Ja. Hvad var det? Du røg bare mega langt. Der er kul. Det kan vi godt bruge. Har du 3? Nej. Nej. Jo, men jeg har pinden. Okay. Kan jeg lige låne nu? Nej. Der er meget kul her. Okay. Magnus, Hvad? jeg kommer ned igen lige om lidt. Hey. Undskyld. Så har vi 64. Eller så har vi 43 fakler. Okay. Magnus, jeg gør lige det her færdigt, så stopper vi optagelsen. Fordi min kan ikke tage så meget. Det er bare den her, den fylder 5 GB. Hold op, ham mørkt heroppe. Om lidt så falder jeg bare. Der. Godt, Magnus, nu kommer jeg ned. Okay. Hvad var det overhovedet, du skulle deroppe? Jeg skulle bare sætte blokke, så man ikke kunne se vores navn så godt. Hey Magnus, så lige det der jord væk. Tak for det. Magnus! Fuck, jeg har snart ikke mere sten. Au. Godt, skal vi bo hernede? Wow, shit, et chok jeg fik. Okay. Så graver vi bare ellers. Nu kan jeg ikke se. Okay, men Magnus, det er vist på tide, at vi siger farvel. Ja. Kom, kig på mig. Hej hej. Hej, folkens.